I dette videoklip vil jeg vise, hvordan man sender en mail fra DocMail. I det her tilfælde er det et spørgsmål om, at vi gerne vil sende en bogført faktura som e-mail til en kunde. Vi går over under afdelinger, økonomistyring, tilgodehavender og tager en vilkårlig bogført salgsfaktura. Det kunne være til Svend Hansen Møbler. For eksempel den her. Lad os tage den her nede, hvor der er lidt kød på. Vi går ind på fakturen. I første omgang kan det være, at vi lige tjekker, om der er sat korrekt e-mail modtager op på kunden. Det gør vi simpelthen ved at klikke ned, trykke avanceret, sige redigere, komme over på debitkortet. Herfra kan vi tjekke, at der er sat dokumentmodtager op på kunden. I tilfælde kan vi se, at der er sat 2 modtager op. Der er sat modtager op til 2 forskellige dokumenttyper, hvor den ene dokumenttype det er vores bogførte salgsfakturer. Så det er den kunde her er korrekt sat op. Vi går tilbage på fakturen, og det vi gør, det er ganske enkelt. Vi siger opret mail. Herved opretter DocMail en mail i Navision og danner et PDF-dokument med den udskrevne faktura. Når mailen er dannet, så kan vi gå ind og lure i mailloggen her, og det er muligt at åbne mailen herindfra. Vi kan se, at der er noget information på hovedet. Der er noget information omkring en vedhæftning. Der er information omkring, hvem der skal modtage den her e-mail. Og går vi ned under indhold, så kan vi her se, hvad det er for noget indhold, som bliver lagt over i e-mailen, når vi sender den. Vi lukker sammen her. Sådan her. Det vil sige, at der er simpelthen noget tekst, der bliver lagt ind, dannet i Navision, som så bliver lagt over i Outlook-mailen, når vi vælger at sende den. Det næste vi gør, det er, at vi siger send. Herved bliver informationen kastet over i Outlook, og vi kan så redigere e-mailen, inden vi sender den. Men ellers er det bare at trykke send, så vil e-mailen i Navision være opdateret med information omkring, at nu er den sendt, og så er der sendt en mail til kunden.